Manden sidder og slapper af. Han læser en gammel bog. Bogen handler om mystiske væsner. Manden har et navn, men det er hemmeligt. Det er et meget specielt navn. Bogen han læser er tyk og en lille smule støvet. Dette får ham til at nyse. Han nyser som en søvnig delfin. Nu er bogen også beskidt, og det gør ham trist. Han lægger bogen fra sig og tager en dyb indånding. Han tænker, hvor er min kaffe? Jeg er tørstig. Nu åbner han køleskabet, og der står en kop varm kaffe. Det er mærkeligt, at den er varm, men manden er ligeglad. Jeg er en gammel mand. Jeg føler mig ensom. Manden med det hemmelige navn har 3 børnebørn. Han holder meget af dem, men det er sjældent, han ser dem. Det er fordi manden bor langt ude på landet. Ingen kommer og besøger ham, fordi det er kedeligt. Det er ikke så spændende der, hvor han bor. Det gode ved at bo alene er, at han kan høre høj musik. Han er ensom, men han har frihed. Ingen forstyrrer ham. Luften er også renere ude på landet. Ren luft og masser af dyr, der synger. Manden er glad for at bo der. Nogle gange spiser han også stegte blade. Lækkert. Det er sundt, og bladene gør ham stærk. Hver morgen vågner han op og er glad. Det er meget sjældent, han føler sig trist. Selvom han er ensom, nyder han livet. Han lever det fredelige liv, ingen tvivl om det. Det hus, han bor i, var meget billigt, da han købte det. Han gav kun et par 1000 kroner for det. Under huset bor et lille egern ved navn Egern. Egern drikker varm kaffe sammen med manden hver lørdag. De har mange spændende diskussioner. Det er ikke altid, at de er enige. Slet ikke. Men de nyder hinandens selskab og lærer altid noget nyt. Ja, det er en meget speciel livsstil. Ikke normal, ikke typisk, men unik. Manden er god til at snakke med dyr. Han mener, at dyr er klogere end mennesker. Om det er sandt, ja, det kan måske diskuteres. Men det er i hvert fald mandens mening. Det bringer ham stor glæde at snakke med dyr. Nogle gange giver han dem små gaver. Andre gange forkæler han dem med lækre måltider. Er han et godt menneske, eller er han bare mærkelig? Måske er han begge dele. Hvem ved? Det gør den vise ko. Han er i hvert fald en meget empatisk mand. Og han ser altid det gode i andre. Han stoler på folk. Egern, det kloge egern, siger, at manden er en flink fyr. Det er noget, de to godt kan blive enige om. Nu ringer mandens smukke telefon. Hvem kan det være? Han tager den og finder ud af, at det er hans søn. Hej far, hvordan går det? Jeg er lidt fuld lige nu. Jeg har lige drukket den dyre vodka, du ved. Manden ved ikke, hvad hans søn mener, men siger så. Det lyder rigtig godt, min dreng. Jeg var også lidt fuld i går. Nu bøvser sønnen. Det er en stor bøvs. Flot. Meget imponerende, siger manden. Sønnen siger. Ja, hvad skal du på tirsdag? Manden siger,
tirsdag, der har jeg tænkt mig at være doven. Sønnen siger så, kom nu far, skal vi ikke spise en burger? Måske, eller sushi. Ja, sushi er bedre, og sundere. Man kan ikke sige nej til sushi. Faktisk er det ulovligt. Nu ved de, hvad de skal spise på tirsdag. Manden siger, det er super. Hvad med mine børnebørn? Får jeg også lov at se dem? Jeg savner dem. Sønnen siger, tja, du er en god farfar og meget gavmild. Det er rigtigt. Manden er altid gavmild. Dine børnebørn er blevet så store nu. Siger de stadig sjove ting? Spørger manden. Ja, det gør de. Sjove og interessante ting, svarer sønnen. Det er super. Jeg glæder mig allerede, siger manden. De siger farvel, og manden sætter sig ned i sin gyldne stol. Nu tænker han, det skal nok blive rigtig hyggeligt på tirsdag. Han er så glad, at han beslutter sig for at fejre det. Nu kalder han på Egon og siger, det er en dejlig dag i dag. Egon siger, er du blevet rig? Er det derfor? Manden lærer og siger, nej, det er ikke derfor. På tirsdag skal jeg se mine børnebørn. Ah, det er lang tid siden. Dine børnebørn er så søde, siger Egon. Egon siger, og jeg ved, de er stolte af dig. Manden siger, hvordan kan du være sikker på det? Egon siger, fordi du er et rart, sympatisk menneske. Og du er et meget klogt æren, siger manden. Nogle gange glemmer jeg, at jeg er et æren, siger Egon. Det er ikke så overraskende. Sådan er det med genier. Nu deler de to en varm kop kaffe og nynner en sang. Sangen er smuk, men pludselig siger manden, jeg er træt. Egon ser lidt forvirret ud og spørger, er du træt? Det er manden. Klokken er kun 11, men han er gammel. Egon siger, så er det nok en god idé at tage en lur. Manden siger, ja, det er nok bedst, jeg gør det. Egon hopper ud af et lille vindue og lander på jorden. Nu ligger manden i sin seng. Den er blød. Madrassen er blød, og det samme er hans hovedpude. Det var godt, min søn ringede til mig i dag. Manden glæder sig som et lille barn til juleaften. Måske er det lidt barnligt, men han elsker at lege med sine børnebørn. Det er det bedste ved at være farfar. Man kan være den hyggelige farfar, som giver lov til alt. Man kan forkæle sine børnebørn og se, hvor glade de bliver. Efter et par minutter falder manden i søvn. Han drømmer om de gode gamle dage og om den lyse fremtid, der venter ham. Alright, so that was the text itself. And now, like I said, I'm gonna go back and then, there we go. Manden sidder og slapper af. The man is sitting and relaxing. Han læser i en gammel bog. He's reading in from an old book. Bogen handler om mystiske væsner. The book is about mysterious creatures. Manden har et navn, men det er hemmeligt. The man has a name, but it's secret. Det er et meget
specielt navn. It's a very special name. Bogen han læser er tyk og en lille smule støvet. But you can just say støvet, it's fine. The book he's reading is thick and a little dusty. Dette får ham til at nyse. Han nyser som en søvnig delfin. This causes him to sneeze. He sneezes like a sleepy dolphin. A little second here to cover this because dette får ham til, får ham til or får anyone til is like get them to do something, or gets them, causes them to do something. Like one action like, oh, it fik mig til at grine, it made me laugh, on this case, sneeze. Dette får ham til at nyse. Nu er bogen også beskidt, og det gør ham trist. Now the book is dirty too, and it makes him sad. Han lægger bogen fra sig og tager en dyb indånding. He puts the book away and takes a deep breath.